Hej og velkommen til Søndagsvloggen. Dagens eller ugens emne er reality-programmer. Og jeg vil snakke om For Lækker til Love. Men først vil jeg lige sådan snakke om, hvad det er, sådan, hvad jeg synes om reality-programmer generelt. Nogle af dem kan være sjove, og nogle gange så tænker man sådan lidt, hvordan kan man få sig selv til at melde sig til sådan noget, fordi der er højst sandsynligt 1,5 million, der vil synes, at man bare, altså hvor halvdelen synes, du er simpelthen bare Gud, og sådan når der bare tænker, fuck, du er egentlig en nar at høre på. Og jeg forstår ikke, altså man må virkelig have selvtilliden i orden, hvis man vil melde sig til sådan noget, fordi jeg vil ikke kunne klare al den kritik, som de kendte de får, eller kan risikere at få. Så plus der er også alt det der med, at så bliver man kendt, og så bliver man stalket og alt muligt shit, så det er super. Ja, jeg vil snakke om For Lækker til Love. I mit hoved så burde For Lækker til Love hedde For Græsen til Love, fordi de går op i de mindste ting. Altså noget med, hvis han er ulækker tær, så gider jeg altså ikke være sammen med ham. Og det er bare sådan, at du skal jo ikke se på hans tær. Altså, come on. Og så, ja, det giver bare ikke rigtig mening i mit hoved, at man kan være så græsen, altså så overfladisk på den sags skyld, på den tids skyld, på det. Ja, jeg forstår det virkelig ikke. Altså jeg synes, det kan være underholdende, det er underholdende at se på, men til gengæld kan jeg virkelig også bare blive arg over det. Altså sådan lidt, lad nu være med at være så overfladisk, gider I? Helt ærligt, det gør bare folk, altså at forskellige mennesker ikke er særlig kønne og så videre, og ja, men det er jo ikke grund til, at du skal disse dem sådan, prøv lige at se ham her, jeg var simpelthen så grim, jeg kan ikke forstå, at jeg gik ud på date med ham. Og de disser dem mine sygeste punkter. At de gør sådan noget, eller så de melder sig til sådan noget. Der er flue på min hånd. Gå væk, flue. Den må flage på. Nå, jeg forstår det virkelig ikke. Jeg bliver simpelthen så aggressiv over det, fordi ja, lad nu være, helt ærligt. Jeg bliver sur indeni over det. Ja. Ja, For Lækker til Love. For Græsen til Love. Potato. Jeg synes bare, folk burde lad være med at være så overfladisk. Og bare nøde hinanden, altså nøde deres med mennesker, men det ligger så nok også i, at jeg har en meget åben tankegang sådan nogle ting. Det er ikke kaffe, det er cola. Det kan ikke se på koppen, så det er så okay. Men ja, jeg forstår det ikke. Det kan være underholdende, men nej. Jeg vil personligt vil jeg ikke selv melde mig til det, fordi det er sgu, altså for det første synes jeg ikke, jeg er super lækker som, altså ja, de er jo ikke engang så lækre i det der program. Har I tænkt over det? For Lækker til Love? Det burde hedde For Græsen til Love, eller måske for, ja, For Græsen til Love. Det synes jeg, det burde hedde i stedet for. Uden at, altså jeg vil sige, Gustav som er med i det, ham elsker jeg. Selvom han kan være så svær at høre på, men jeg elsker jo helt seriøst. Han er bare simpelthen, han er så cool på et eller andet punkt, og så på den anden side, så er det bare sådan lidt, okay bitch, men altså, ja. Forresten, hvis det nu var, at I var interesseret i at være med i For Lækker til Love, så søger de faktisk nogen lige nu, bemærkede jeg, fordi jeg så det i går, og så var det sådan lidt, hey, det vil jeg lige poppe i bloggen, så hvis I var med, så Nå ja, forresten, så vil jeg lige sige, at i vores første vlog, det kan jeg godt huske, hvor jeg sagde, at jeg måske havde ADHD. Jeg skal testes for det, og så kan I få svar på det, men jeg har vel nok allerede regnet ud, at jeg har det og sådan noget. Så det er super. Bare lige så I ved, hvorfor at jeg tit mister opmærksomhed omkring ting og så videre, fordi der er tit, hvor jeg kigger væk eller et eller andet, og det er fordi, jeg kan ikke fokusere på den samme ting sådan flere minutter af gangen, så. Men reality-programmer er fede på nogle punkter, på andre punkter burde det bare skrottes. Det var det, jeg havde at sige. Glæder mig til, at vi ses næste uge. Farvel.